Hej, vi vil gerne fortælle om Johannes Kepler og det grænseløse univers. Allerførst har vi et hovedspørgsmål, der lyder: på hvilken måde har Keplers observationer og teorier haft betydning for menneskesynet, såvel som verdensbilledet? Og så har vi 4 underspørgsmål, der lyder: hvad siger Keplers 3 love? Hvordan adskilte Keplers verdensbillede sig fra det tykoniske og det kopernikanske verdensbillede? Hvordan afspejler teksten det grænseløse univers ændringen i menneskesynet? Og til sidst, på hvilken måde afspejles renæssancens menneskesyn i forhold til skulpturen David af Michelangelo? Allerførst vil jeg fortælle om Keplers 3 love. Det er nok det, han bliver husket allermest for i dag. Kepler nåede frem til sine love, fordi han havde Tycho Brahes observationer. Keplers lov var en måde at beskrive disse tal på. Derfor bliver hans lov også betragtet som empiriske, fordi han netop har belæg i disse observationer. Første lov lyder: alle planeter bevæger sig i ellipsebaner rundt om solen, med solen i det ene brændpunkt. Denne simulator illustrerer, hvordan planeten bevæger sig i ellipsebaner rundt om solen, med solen som det ene brændpunkt. Der hvor der er et kryds, skal jeg simulere det andet brændpunkt. Hvis jeg flytter på det, vil jeg også ændre excentriciteten, og derfor ændre, hvordan planeten bevæger sig. Anden lov lyder: den linje, som forbinder solen med planeten, overstråler lige store arealer i lige store tidsrum. Denne simulator kan også bruges til at vise Keplers anden lov. Nu vil jeg markere 2 arealer med samme tidsrum. Disse har samme tidsrum, og deres areal er lige stort, i hvert fald ifølge Keplers anden lov. Grunden til, at de ser så forskellige ud, er fordi, at planeten bevæger sig meget hurtigere, når den er tættere på solen. Keplers 3. lov lyder, at kvadratet på omløbstiden i banen er proportional med den halve storakse i 3. potens. Jeg har lavet et eksempel, hvor jeg vil regne Mars' store halvakse. Øverst har jeg skrevet 687, det er antal dage, det tager for Mars at kredse rundt om solen, og så divideret med jordens antal dage for at få det i antal år, og så op efter det andet gælde 3,5, og så har jeg taget den tredje rod af 3,5, og det giver 1,524, hvilket stemmer fuldstændig overens med de resultater, man selv bruger. Det andet spørgsmål hedder: hvordan adskilte Keplers verdensbillede sig fra det tykoniske og det kopernikanske verdensbillede? Det første billede her illustrerer det kopernikanske verdensbillede. Det kopernikanske verdensbillede var først og fremmest heliocentrisk. Solen befandt sig i universets midte, og alle de andre planeter bevægede sig i cirkelbaner omkring solen. Det adskilte sig voldsomt fra det kendte Aristoteles-ptolemaiske system, hvor jorden var i centrum. Disse nye observationer var i modstrid til Bibelen, og kirken ville derfor ikke acceptere de nye tanker. Det næste billede her viser det tykoniske verdensbillede. Det tykoniske verdensbillede er opstillet af Tycho Brahe. Systemet er et kompromis mellem det ptolemaiske og det kopernikanske system. Det er stadigvæk cirkelbevægelser, men i Tychos verdensbillede kredser både solen og månen omkring den ubevægelige jord, og de andre planeter kredser om solen. Til sidst har vi et billede af Keplers verdensbillede. Ligesom det kopernikanske verdensbillede er Keplers også heliocentrisk. I modsætning til det kopernikanske bevæger planeterne sig ikke i cirkelbaner, men i ellipsebaner. Kepler vidste dog ikke, at både Neptun og Pluto var planeter dengang. Det næste spørgsmål lyder: hvordan forklarer teksten det grænseløse univers ændringen i menneskesynet? Teksten Det grænseløse univers fortæller om, hvordan opdagelsen af det grænseløse univers havde indflydelse på menneskesynet. Teksten fortæller, hvordan det aristoteles-ptolemaiske verdensbillede blev sprængt i stykker i takt med, at Copernicus og Keplers observationer blev offentliggjort. De fandt frem til ideen om det uendelige univers, hvor der ikke er nogen grænse eller noget centrum, hvilket var en kæmpe ændring i forhold til den tidligere astronomiske opfattelse. Opdagelsen af det grænseløse univers fik en kæmpe indflydelse på, hvordan mennesker så sig selv. I middelalderen og tidligere var det et kendt faktum, at jorden og dermed mennesket var universets centrum.
Dette blev af Kepler og andre store astronomer modbevist. Mennesket blev derfor forvandlet til et underordnet væsen, men i stedet for at se på det negativt og føle sig forladt, vendte de det til noget positivt og sammenfattede verdensbilledet med menneskebilledet. Det blev bevist, at man ikke kan angive, hvor en klode i absolut forstand befinder sig, men kun kan angive, hvor den befinder sig i forhold til noget andet. Det tog menneskene til sig, og menneskesynet blev ændret fra, at mennesket bare var en lille og mere eller mindre ubetydelig brik i det store kosmos, til at mennesket ikke er anbragt på en bestemt plads, men at det selv kan definere sin plads i sit kosmos. Hvert menneske er med til at definere kosmos, og hvis der ikke er mennesker, er der ikke noget kosmos. Det nye verdensbillede gjorde, at mennesket i ydre forstand mistede sin centrale placering i universet, men derimod i den indre forstand blev det mennesket, der var centralt, og der kom fokus på at være et individ. Menneskesynet. Da mennesket fandt ud af, at de ikke længere var universets centrum, blev det humanske menneskesyn også ændret. Det, som adskiller den fra middelalderen, var, at man havde centralisering omkring kirken og kongemagten, hvorimod man i renæssancen fandt ud af, at solen ikke kredser om jorden, men jorden der kredser om solen i ellipsebaner, hvilket satte menneskesynet i et nyt perspektiv. Centralt for menneskesynet i renæssancen var troen på de enkle værdier ved hvert individ, hvilket skabte forskellige identiteter. Dette skete, da kirkens magt blev brudt. Magten stammer helt tilbage fra middelalderen, hvor kirken besad store landområder og havde en masse penge. I renæssancen begyndte kunstkulturen at udvikle sig. Dette galt skulpturer, portrætbilleder, bygningskunsten og litteraturen. Man begyndte at fokusere på at lave mennesket så naturligt og realistisk som muligt, hvilket ses tydeligt på Michelangelos skulptur af David. Dette er over en 4 meters høj marmorskulptur, som blev skabt i starten af 1500-tallet. Denne skulptur viser en ung mand, som står blottet. Skulpturens perfekte former og proportioner er på grund af David blev afbildet som noget guddommeligt. David blev skabt for at vise denne ideelle unge renæssancemenneske, og ikke for at vise seksuelle illustrationer, hvilket understreges ved skulpturens lille penis. Grunden til, at han står blottet, er for at vise personlighed og identitet. I renæssancen symboliserede nøgenhed, lighed, værdighed og personlighed, hvorimod man i middelalderen symboliserede nøgenhed som synd. Davids store hoved og hænder symboliserer visdom og handlekraft, hvilket passer godt med renæssancens hyldest til det menneske, som besad mange færdigheder. Derudover blev renæssancen mere accepteret af at vise sine evner i modsætning til middelalderen, hvor man blev set ned på, hvis man gjorde dette. Men denne skulptur blev også skabt for at provokere dem, som stadig troede på middelalderens menneske. Skulpturen kritiserer blandt andet også menneskets magt, kirkens magt og dens begrænsninger. Og til sidst har vi vores konklusion. Vi har konkluderet, at Keplers teorier og observationer har haft en stor indflydelse på verdensbilledet såvel som menneskesynet. Selvom jorden ikke længere var centrum for universet og derfor heller ikke mennesket, formåede man alligevel at sætte mennesket i fokus. Keplers love er stadig væsentlige i dag, og hans teorier har gjort det muligt at få en meget større forståelse for universet.